Jeg er på Langkør Gymnasium i dag. Jeg har været herude for at diskutere social taxameter. Det er nemlig besluttet, at nu skal vi give en ekstra hånd til nogle af de skoler, som også løfter en lidt større opgave end nogle af de andre, for eksempel. Ved at de har elever, som kommer fra nogle hjem, hvor man ikke kan få så meget hjælp til lektierne. Og det er klart, hvis vi skal give alle folk lige muligheder, så skal vi ikke nødvendigvis give dem det samme. Så skal vi give en ekstra hånd til nogle af dem, der er udfordringer, som ikke kan få hjælp, for eksempel hjemmefra. Det gør man på Langkær. Det gør man allerede nu, men vi har mulighed for at hjælpe dem endnu mere, hvis vi laver en social taxameterordning, som omfordeler. Så det skal vi. I øvrigt er Langkær en stærk skole på mange andre områder, fordi det er en af de steder, hvor man har gjort mangfoldigheden til en kvalitet. Man har internationale linjer, og man bruger det, at folk kommer fra mange forskellige baggrunde, til noget positivt. Så rigtig, rigtig god indsats, der bliver gjort på Langkær. Den kan blive endnu bedre, når vi nu sikrer, at der bliver ekstra støtte til nogle af de skoler, som har nogle særlige udfordringer.